I denne video vil jeg gennemgå beviset for, at differentialligningen y mærke er lig med et tal a gange y, har den fuldstændige løsning y lig med c gange e opløftet i ax, hvor c er en arbitrær konstant, altså står for et hvilket som helst reelt tal. Beviset falder i to dele. Del 1, hvor jeg kontrollerer, at y rent faktisk er en løsning, og det kontrollerer jeg ved at sætte ind i differentialligningen på begge sider og se, at jeg får den samme værdi. Og del 2 af beviset, der viser jeg, at der er ikke andre løsninger end dem, der kan skrives på den her måde. I første del af beviset skal jeg kontrollere, at funktionen y lig med c gange e opløftet i ax faktisk er en løsning til differentialligningen her. Og det gør jeg ved at indsætte c gange e opløftet til ax i stedet for y både på venstre og højre siden af differentialligningen. Så jeg starter lige med venstre siden. Så vi har altså at y mærke, og så i stedet for y indsætter jeg c gange med e opløftet til x, og det skal differentieres. Og her står jo en konstant gange en funktion, det hele skal differentieres. Og der kan jeg bruge følgende regneregel, som vi kender, nemlig at hvis en funktion gange en konstant skal differentieres, så sætter jeg bare konstanten udenfor og differentierer funktionen. Så det gør jeg også her. Her har jeg jo en konstant og funktionen. Så c udenfor, og så skal jeg differentiere e opløftet i a gange x. Sådan. Og det kan jeg så lige gøre. Så c gange, og når jeg differentierer den naturlige eksponentialfunktion, så tager jeg konstanten a ned som faktor gange med e opløftet i a gange x. Det er simpelthen sådan, man differentierer den naturlige eksponential funktion. Så har jeg indsat funktionen på venstre side af differentialligningen, så nu går jeg til højre side af differentialligningen. Og den hedder a gange med y. Så a gange, og så i stedet for y skriver jeg c gange med e opløftet i ax. Og nu kan jeg jo umiddelbart se, at her står jo helt det samme som her. Det vil sige, at venstre og højre side af differentialligningen har samme værdi, når jeg indsætter funktionen her. Så nu har jeg altså vist, at y lig med c gange e opløftet i ax i hvert fald er en løsning til differentialligningen. Så den har løsninger. I anden del af beviset skal vi vise, at der ikke er andre løsninger. Det vil sige, at hvis vi tager fat i en hvilken som helst løsning til differentialligningen, nu kalder vi den for y af x, vi lader y af x betegne en vilkårlig løsning til differentialligningen, ja, så kan den skrives på den her form. Det er det, vi gerne vil vise nu. Og i beviset, der gør vi brug af en hjælpefunktion, som vi kalder for z af x, og den definerer vi som vores vilkårlige løsning, y af x, gange med e opløftet i minus af x. Vi kan skrive det lidt kortere på den her måde. Vi behøver ikke at have x'erne med. Vi husker bare, at z er en funktion af x, og kan skrive kort, at z er lige med y gange e opløftet i minus af x. Og det vi så vil gøre nu, det er, at vi vil vise, at vores hjælpefunktion z, den må være en konstant funktion. For hvis z er en konstant funktion, ja, så kan vi meget nemt indse, at så må y af x kunne skrives på den her måde. Så jeg starter med at vise, at z må være konstant. Og hvordan kan man vise, at en funktion er konstant? Ja, der kan man for eksempel vise ved, at differentialkvotienten er 0. Fordi vi ved jo, at hvis en funktion har differentialkvotienten 0 over det hele, så er det en konstant funktion. Så jeg går i gang med at differentiere hjælpefunktionen z. Z differentieret, og z var jo defineret som y gange med e opløftet i minus a gange x, så den skal differentieres.
nu har jeg her to funktioner, der bliver ganget sammen. To funktioner af x. Y er en funktion af x, og e opløftet minus af x er også en funktion af x. Når jeg skal differentiere et produkt, så skal jeg huske produktreglen for differentiation. Og den siger jo, at man differentierer et produkt ved at differentiere den første faktor og gange med den anden faktor uændret, plus så lader vi den første faktor stå uændret og ganger med den anden faktor differentieret. Så det vil jeg gøre her. Så den første faktor, det var y, den differentierer jeg og ganger med anden faktor uændret, e opløftet i minus a gange x, plus, og nu er det så den første faktor y, der skal være uændret, og den anden faktor skal differentieres. Gange med e i minus ax differentieret. Sådan. Så er det bare at differentiere det. Jeg fortsætter hernede. Y-mærke. Hvad nu y-mærke? Altså nu forudsatte jeg jo, at y var en løsning til differentialligningen her. Det vil sige, så ved jeg, at y-mærke kan skrives som a gange y. Så jeg skriver altså a gange y i stedet for y-mærke her. Så a gange y gange e opløftet i minus ax plus y gange, og så skal jeg differentiere den naturlige eksponentialfunktion, og der tager jeg minus a ned gange med e i minus ax. Sådan. Og hvad står der så? Der står der a gange y gange e i minus ax. Og så står der jo plus, men her står der minus. Så alt i alt bliver det minus y gange a gange e i minus ax. Og nu kan jeg se, at de to led er ens her, og med minus imellem, så derfor så må det give 0 alt i alt. Så nu har jeg altså vist, at når jeg differentierer z, hjælpefunktionen z, så får jeg 0. Men hvis den afledede funktion af z er lig med 0, jamen så må det betyde, at funktionen z i sig selv er en konstant funktion, vi kan kalde den lig med c, hvor c er en konstant. For de eneste funktioner, hvis afledte funktioner er 0, det er de konstante funktioner. Nu kan jeg så se på, hvad var det nu z var? Jamen z var jo y gange med e opløftet i minus ax. Det kan jeg jo skrive ind her i stedet for z. Så jeg har altså, at z af x er lige med en konstant. Og så indsætter jeg i stedet for z, indsætter jeg y gange med e i minus ax er lige med en konstant c. Og nu skal jeg så have isoleret y, så jeg dividerer igennem på begge sider med e opløftet i minus ax. Så der står altså, at y er lige med c divideret med e i minus ax. Og det kan jeg faktisk skrive lidt anderledes. Jeg kan nemlig kigge på en af potensreglerne her, at hvis jeg har en brøk, en divideret med en potens p i n'te, ja, så er det faktisk det samme som p opløftet i minus n'te. Og i mit tilfælde, der havde jeg jo en potens, der så sådan her ud. Jeg dividerer igennem med e opløftet i minus ax, men det er jo det samme som e opløftet i den tilsvarende eksponent, hvor jeg har skiftet fortegn, nemlig e opløftet i ax. Så det der, det kan faktisk skrives som c gange e opløftet i a gange x. Men så er jeg jo ved at være der, fordi nu er jeg jo så kommet frem til, at min vilkårlige
løsning y af x. Det var eneste, jeg forudsatte om y af x, det var jo, det var en løsning til differentialligningen. Nu har jeg så vist via hjælpefunktionen z, at y kan skrives som en konstant gange e opløftet i ax. Og det var jo lige præcis det, jeg skulle vise. Så nu er jeg færdig med beviset.